Hej, mit navn er Jens Peter Larsen, og jeg er direktør og værdifacetter i virksomheden Kvik Import. I den her video vil jeg fortælle dig sammenhængen mellem bilen uden afgift og registreringsafgift, når du importerer en brugt bil til Danmark. For at illustrere det, så tager vi billedet af en bil og deler den op i elementer af bilen. Der er prisen uden afgift på bilen, og prisen uden afgift, det er teoretisk set 33% af den samlede pris i Danmark på danske nummerplader. Så er der den danske registreringsafgift. Den er som regel ca. 60%. Og så er der de sidste 7%, det er en normal avance. Det vil altså sige, hvad en forhandler tjener teoretisk set på at sælge en bil i Danmark. For at lave en god handel på import af en brugt bil til Danmark, så skal vi kigge på de forskellige elementer i sammensætningen af en bil på danske nummerplader. Vi starter med bilen uden afgift. Den er teoretisk set 33%. Så hvis vi for eksempel siger, at bilen på danske nummerplader har en værdi på 200.000 kroner, så vil det sige, at den i Tyskland vil koste ca. 66.000 danske kroner. Men hvis du nu kan finde en bil, der er billigere end 66.000 danske kroner, den kan du for eksempel finde via en søgeplatform som AutoOnkel. Det er en søgeplatform, som Kvik Import samarbejder med til daglig, og her kan du søge bilerne ude i Tyskland, og så kan du finde ud af, om det er en god pris eller en dyr bil, du sidder og kigger på. I eksemplet kan vi sige, at vi for eksempel får prisen ned til 60.000 danske kroner. Det gør vi ved at finde en billig bil i Tyskland, eller ved direkte at forhandle med den tyske forhandler. Så er du altså sparet 6.000 kroner her. Det fungerer nemlig sådan, at bilen uden afgift har ingen sammenhæng med den danske registreringsafgift, fordi bilen er brugt. Det er derfor, du kan spare penge, hvis du kan finde en billig bil uden afgift, for der er ingen sammenhæng. Den næste del af søjlen, det er den danske registreringsafgift. Den er teoretisk set 60%, det vil sige, at den danske handelsværdi, som i det her eksempel er 200.000 kroner, der vil der være 120.000 kroner i registreringsafgift. Men her er der også steder, hvor du kan optimere på din registreringsafgift. Det kan du gøre ved at finde den rigtige årgang. Det er sådan, at jo mere bilen taber i værdi, jo billigere bliver registreringsafgiften. Og hvis bilen bliver for eksempel 8 år gammel, så tæller ekstraudstyret ikke med. Så hvis du finder en bil, som har rigtig, rigtig meget ekstraudstyr, så betaler du ikke ekstra afgift, men den samlede værdi på bilen i Danmark, den stiger, og derfor laver du simpelthen en bedre handel. Det er sammenhængen imellem bilen uden afgift og den danske registreringsafgift.